statsministermødet havde to, i hovedsagen to overskrifter. Det ene, som går på Nordisk Råds arktiske samarbejdsprogram, og det andet, den anden hovedoverskrift, som handler om grøn vækst i Norden. Det arktiske samarbejdsprogram har selvfølgelig vores specielle interesse, og vi har under forberedelserne kommet med input til det her samarbejdsprogram, som er endt op med en hovedoverskrift, der hedder med befolkningerne i centrum, og det vil sige, at vores synspunkt om, at der skal fokuseres stærkere på de arktiske befolkningers udviklingsmuligheder og rettigheder, at det er blevet et centralt emne i samarbejdsprogrammet.